Mit navn er Knud Tybjerg. Jeg er Senior Innovation Manager i Food and Biocluster Danmark. Og vi er i øjeblikket i Yamoussoukro i Elfenbenskysten, hvor vi er deltagere i et stort afrikansk og europæisk samarbejde. Bio4Africa opererer i Uganda, i Ghana, i Elfenbenskysten, hvor vi er nu, og så i Senegal. Vi arbejder blandt andet med at ekstrahere proteiner fra græs og fra andre grønne afgrøder. Det kan også være ærter og bønner, som man dyrker hernede lokalt. Så et grønt proteinraffineringsanlæg, som vi også etablerer i Danmark og Europa i øjeblikket. Food and Biocluster er også meget involveret i pyrolyse biokul i Danmark, og det er vi bestemt også i Bio4Africa. Og der tager man så som noget nyt og tager i stedet for træ fra skove, som er det, man gerne vil væk fra, så laver man biokul ud af rester fra landbrug eller fra forskellige fødevareprodukter. Det kan være skaller fra cashewnødder, det kan være avner fra ris eller fra majs, det kan være majskolberne. Så bliver det pyrolyseret og lavet til en biokul, som enten kan bruges som trækkul ind i byer og dermed sælges som et værdifuldt produkt. Det kan også i nogle tilfælde, hvis det er mere pulverform, så kan det bruges til landbrugsjorden, til at forbedre jordens kulstofindhold og dermed bidrage til at lagre noget kulstof også. Forretningsmodeller er også en del af Bio4Africa, som der er en arbejdspakke omkring, hvor vi spiller en lille rolle, men det handler meget om at få fundet den rigtige model for, hvordan det her det kan gøres økonomisk interessant for de lokale smallholders, altså små landbrug. Så Food and Bioclusters rolle i Bio4Africa, det er blandt andet at tage de her resultater og få dem ud, så andre kan se dem og blive inspireret af dem, og måske implementere dem i deres virkelighed.